sælger man et stykke guld for? Kun 100? Det blev rated i går. Sport. Lol, chatten er oppe igen. Øj, råt kær. Og et Mathias, jeg dør nu. Jeg dør med guld, Ja, løb. Jeg ser dig. Hvor? Jeg dør også. Mine. Hvor? Nej, træf ham. Jeg døde. Oh my god. Han havde halvandet hjerte med. Var han nede i B'erne, eller? Nej. Nej. Rotberg, han er bare dårlig. Jamen, det er Jeg ser- Mathias. Væk, Snoopy. Jeg fik en på jer. Han er også bare dårlig. Hvem? Hvem fik du? Han fik en på rec. Ja, det ved jeg godt, men hvem? Mor. Din generation. Din solale.